Er du ved at blive lidt gråhåret? Ah, det tror jeg sgu. Den her, der lige har blæst noget over det i. Det tror jeg ikke, det er, fordi det var der. Kan jeg mærke, det er lige den, der lige... Det, kan det er lige med den, der lige har fået det blæst over i her, det synes jeg egentlig. Det kan også være, det bare lyset. Det kan godt være, det bare... Det er sgu, dem du skulle lige have polstret lidt bedre end anden gang, lige mand der. Det er nok det. Ej. Felix, hvad sker der? Jeg tror på Gud, og det er det, det er. Ja, sådan som mit kolonierhus i gamle dage. Sådan ser det ikke ud mere. Men alting forandrer sig, og det gør nephew også. Og Simon Kvam i særdeleshed. Og i dag der skal jeg til Skanderborg lige om et øjeblik. Og besøg nephew, som er i øvelokalet og i gang med at øve deres helt nye plade. Der er pladerelease om ikke særlig lang tid, og alt skal være klar. Ja, det må være der. Heller låse bilen her, så jeg godt nok lidt småskummelt ud her. Kan man jo også øve. Hej, Kasper. Hej. Hvor går det? Hej. Kan jeg undskylde, jeg forstyrrer? Velkommen til Studio Kommunale. Ja, det er godt nok et skummelt sted, hva'? Ja. Ja, sådan lige udenfor. Ikke herinde. Det er meget hyggeligt. Hej. Ja, længe siden. Hej, Kasper. Hej. Vil du have en kaffe? Nej. Ja, jeg vil da vildt gerne have en kaffe. Ja, i lige måde. Hvad hedder det? Hvordan er stemningen? Er I nervøse? Vi er det sted, hvor man ikke tager ordet nervøsitet i sin mund, fordi man nok er lidt nervøs, måske. Nej, jeg er ikke. Men når... det er lidt... Altså, jeg tror, det er sådan... nu har vi prøvet nogle gange efterhånden, men det føles lidt som om, at det, jeg skulle ud med den her plade, er sådan endnu mere usikkert i forhold til, hvor er verden henne nu. Ja, men det går jo altid, Simon. Ja. Ja, men der er jo et barn på vej, det kan alle jo høre. Det kan være, at vi sprækker, ikke? Ja, så kan man blive syet. Det kan man selvfølgelig. Eller få det der net op. Skal vi køre et andet billede? Nej, det der net skal I ikke op. Jeg laver kaffe. Ligner alle øvelokaler, når man har gin på, på pap. Det er heftigt. Dry gin. 3 liters. Altså, I har jo også alle mulige andre ting, I alle sammen laver. Der er jo ikke nogen, der bare laver nephew. Nej, det er en del af bandet sådan grund DNA, at man gerne må, skråstreg helst skal, lave andre ting. Altså, der er ikke nogen, der er afhængig af, at nu skal der lige spilles nogle koncerter, fordi at, vi skal købe et nyt hus eller sådan noget. Er det dogme? Er det noget, I har haft udtalt inden? Det er sgu næsten, ja. Er det sådan en filosofi? Ja, det kan man godt sige, fordi der skete det tilbage i 01, at vi sådan set... Vi var faktisk gået i opløsning. Mm. Fordi at vi fuldstændig mistede gnisten. Især jeg mistede lysten til at være i det, fordi at vi havde været meget sådan... Åh, vi skal bryde igennem, vi skal gå efter stjernerne. Drop alt andet. Mm. Alle... Drop ud af uddannelsen, drop jobs og sådan noget. Kun venner, kæreste. Lidt tødt på, altså. Ja. Jeg skrev sådan et meget tårvedet brev til de andre, og sagde, jeg kan sætte mig ikke mere, jeg må simpelthen stoppe. Og så gik der 3 måneder, hvor vi ikke så hinanden, men vi var så forpligtet til at tage ned til en festival i Tyskland. Nå, og spille en koncert, som vi boede til. Mm. Og så spillede vi en koncert med sådan en helt anden mentalitet. Sikkert fordi vi selv havde fjernet det pres, som vi selv havde lagt på vores skuldre. Mm. Og så var det derefter, at vi simpelthen besluttede, skal vi ikke i stedet for at stoppe det her, skal vi så ikke forsøge at køre det videre på et nyt fundament? Og det sjove er, at da vi så gjorde det, altså slappede mere af, og ikke havde så mange forkromede mål, vi skulle nå med det, så begyndte vi at lave meget bedre musik. Eller så begyndte vi at lave det musik, der slog igennem, nemlig pladen USA DSB. Ja. Det var den, vi begyndte på lige efter den beslutning der, ikke? Og sådan mere frit og mere sådan lejende.
Men det er sjovt, fordi når jeg tænker på... nogen måde er det det, vi prøver at finde tilbage, altså virkelig finde frem her og sådan i den her plade, ikke? Fordi det er jo klart, det der så er sket siden, kan jo så være med til igen at lægge et pres på ens, på vores skuldre. Jeg er ked af at lukke så dårligt af munden. Hør, det er pisfedt. Det er rigtig, rigtig fedt. Tak. Det synes jeg virkelig. Felix. Det er meget, det er sådan noget, jeg godt kan lide at høre. Det er jo ikke nødvendigvis noget, der sælger plader. Andet end i 90'erne. Ja, jo, i 90'erne. Nej, ja. Det ved jeg måske ikke rigtigt. Det skal jeg også passe på. Nej, jeg synes, det er rigtig godt. Jeg er meget spændt på, hvad vi skal over hos din bror. Ja, jamen altså, jeg skal jo sådan ligesom på besøg, kigge forbi, og så... Ja, på hans højskole. På hans højskole. Som ikke er hans, men hvor han underviser. Han underviser der. Ja. Er det korrekt forstået, at du egentlig bedre kan lide Jylland? Nej. Nå, nej, det, der, den har jeg misforstået så. Den har jeg misforstået. Nå, jeg troede, du var vild med Jylland. Jamen det er jeg også. Jeg er også vild med København. Og jeg synes meget, det handler om sådan en sanselighed, fordi når der er nogen, der snakker om, jamen, bruger man så byen? Hvor tit går du i teateret? Så går du lige så godt på i Silkeborg, når du går mere i teateret. For mig handler det slet ikke om det. Det handler om, om jeg godt kan lide at lytte til, hvordan byen lyder, og lugte til den og se på den. Og, er du ikke meget i Jylland? Du er i Jylland hele tiden? Jo, altså jeg har jo mine forældre her i byen, og min bror bor her i byen, og så både i familie- og arbejdsmæssige sammenhænge er jeg ret meget. Jamen, højskolen ligger lige derovre. Der er vi her. Gud så. Nu skal jeg se, om jeg kan finde min bror. Hvad skal jeg lave? Du skal bare stå og være fed. Okay. Og se sej ud. Skater-agtig. Skater-agtig? Ja. Hej, bro. Hej, Simon. Hey. Hej. Er det mig? Velkommen til højskolen. Tak for det. Det er dejligt at være her. Hej Felix. Hej. Hyggelig sted. Kom, har du set før, ikke? Jo. Vi har set en anden. Nå, hvad skal der ske nu? Dem, der går på musiklinjen og elektronisk musiklinje, de glæder sig til at møde dig og have nogle spørgsmål og snakke lidt om at være musiker. Okay. Og det er på engelsk? Og det er på engelsk, ja. For der er en del på udlandet. Hvor mange er det? Altså, er de 20? Det er nok knap halvdelen. Okay. Men det er jo så også knap halvdelen, der ikke aner, hvem Simon er. Ja. Det skal også lige til at sige. Ja. Ja. Hej, hej. Sidder her måske? Ja. Yes. Sidder også, Felix? Ja, jeg vil gerne sidde og lytte. Men måske skal jeg sætte mig et andet sted. Jeg sætter mig herned i den anden ende. Yes, everyone. So, welcome to this little cozy session. Welcome, Simon. Thank you. Hi, hi everybody. Hi, Simon. We do a little warm-up now, and then I think I'll have to ask you to tell a little about yourself, because yes, there's a lot of people from abroad here. The thought of warm-up makes me a little nervous. Yeah, I thought so. Yes. Let's stand up. This is, we haven't said welcome to you, Felix. This is Felix Schmidt, who's host on this TV program, yes, that a portrait that they do on Simon. Yeah. So, and you are a brilliant dancer also, Felix? No. Yes. Stand-up guy. But I have a feeling I'm going to be in 5 minutes. I think what we'll do today is a bit of an e-music warm-up. You know this track? Okay, so let's try and just take this 1, 2, 3, 4 step. Yeah. Maybe turn up a bit, Jakob. So say, 1, 2. Come on, Felix. Right. Right. Next step. Right. Next step. Foot to foot. Right. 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 Just doing it.
Let's sit down. Simon, maybe you can tell a bit about who you are. Yes. Well, I'm his brother. Yeah. And I love him. No. I've been studying music on the university back in 96. And back then I met a couple of other guys and quickly we formed a band called Nephew. And then we dropped out of university because we found it more interesting to explore our own music than becoming a teacher in music. Sorry. Hvorfor skal du gå ud? Jeg kan ikke holde det ud. Det er højskoleelever. Ja, ja. Jeg kan ikke lide at høre ting, hvor der er andre i rummet samtidig. Skal du sgu da gå til lægen med? Nej. Men det er et problem, når man er til fest, ikke? Er der nogen, der sætter noget på? Jo, det er da også et problem, når du er i byen. Du er nødt til at gå ud, hver gang de spiller en af jeres numre. Ja. Men hvorfor er det sådan? Hvad sker der, hvis du bliver derinde? Så er det bare så, det er pinligt, eller? Jamen, eller jeg vil synes, jeg kunne lige så godt tage tøjet af, så ikke? Stille mig ind i midten. Sådan føles det, synes jeg. Gør det? Ja. Så det er fordi, at det går tæt på, ikke? Jo. Men der er jo andre musikere, som lige præcis elsker den der følelse, som du hader. Dem er jeg i hvert fald også strandt ind i. Ja, ja. Se mig. Ja. Ja, det jeg kan. Og du er stik modsat. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg kan godt lide at stå på scenen og sige, se mig. Nu snakker vi også om det derinde og sådan noget der, ikke? Altså, der, det er ikke fordi, jeg har noget imod at få blikkene rettet mod mig. Det vil være totalt løgn at sige. Jeg elsker det. Men den situation der, ligesom... Fordi jeg gør ikke noget. Jeg ved ikke fandme ikke, hvad jeg skal gøre mig selv, altså. Det er for selvbevidst derinde, ikke? Jamen, det er det. Ja. Men altså, så det er bare det er jo en stor modsætning. Synes du så, at jeg bliver mere selvbevidst, da jeg går ud, egentlig? På en måde. Men det er deres øjne. Så er det lige meget. Bare gå ind igen. Ja. Thank you guys for being here, and thank you very much, Simon. And thank you for having me. Felix for... Yeah, thank you, Felix. You're welcome. Yes. Yeah, thank you so much, man. Thank you very much. And go for lunch. Ej, hvor er det hyggeligt, hva'? Trust me, go. Ej, hvor er det hyggeligt, hva'? Det er det. Jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange, men det er det virkelig. Så mangler vi bare farmand. Så mangler vi farmand. Hey! Det er der, vi har krokærligheden fra. Hej, Fati. Hej. Goddag, goddag, goddag. Jeg skal bede dig ind for mor. Også for mor. Hej. Felix. Det er Felix. Hej, Bo. Stig. Sid ned. Ja, velkommen. Tak. Ja, der er plads til dig. Nå, har du taget sokker med? Det var fra Holland. Nå. Nistrikket sokker. Altså fra Oldemor. Min mormor. Din ja. Mormor. Ja. Ej, hvor fint. Skål. Oj, ja. Nej. Simon Krummer. Det sjove er jo, at på nogle måder, så selve det med at leve af musik, det er jo noget, som, både, som vi lever ud på ham deres vegne. Mm-hmm. Men dig, der ville være musiker? Ja. Nå, det er dig, der har suvaksbogen til det klaver. Men hvorfor bliver du ikke musiker? Ja, det er næsten pinligt. Jeg måtte ikke for mine forældre. Men hvorfor ville de ikke have, at du blev musiker? Fordi at det var bare, altså det var for usikker en levevej, eller var det ikke Nej, godt nok? Nej, det var eller? Farligt dengang. Det var noget med stoffer og druk. Og så det var det handlede om? Det var sådan noget, det handlede om, at ja, ikke passe skolen og sådan noget. Men var du drikfældig? Nej, overhovedet ikke. Nej, skolen. Altså, du opfordrede dem til at blive noget med musik? Nej. Det var da faktisk først, da Simon kom på højskole, at han sådan ligesom... performer. Mm. Før havde du ikke sådan gjort ret meget i at spille eller optræde udadtil. Nej. Ja, det er nærmest holdt det hemmeligt. Ja. Eller, altså, ikke performet for nogen og holdt det at lave musik og sådan noget der hemmeligt.
Men hvornår er det som far at se sin, sin ældste søn blive meget berømt? Altså, ja. Det er mærkeligt, det ved jeg. Jeg ved ikke, det er mærkeligt. Det er en blanding af fascination og så stolthed og så bekymringer. Mm. Sådan, hvordan godeste. Hvad sker der? Hvordan skal det gå? Man bliver jo klappet meget, men der er, jeg tror, der er ikke så langt til, at man får tæsk. Det er da ikke sådan, at alle bare har strøget mig med hårene, synes jeg. Men sådan en bred offentlighed er det vel anset, og jeg tror da ikke, der... Og jeg har sgu min del af haters. Har du det? Ja, det har jeg. Helt klart. Som bare synes, som, du fylder for meget? Jeg ved ikke, hvad de synes. Altså, det går ikke så meget ind i, men jeg kan i hvert fald mærke, at det alt strider på dem. Og der er nogen, der føler et stort behov for at fortælle. Og talentløst, de synes jeg. Men så når du taler om, at den altså at det med at skulle passe på at blive for bevidst omkring sig selv og andre menneskers holdning til en og sådan noget, har det så ikke smittet af på den måde, du har været på, eller har det været en kamp, der har været inde i dig? Mere end altså har det ikke været noget, din omgangskreds er, eller din familie? Det tror jeg ikke, de har mærket så meget til, fordi jeg tror, jeg fik behandlet det i opløbet. Mm. Det fik jeg jo helt konkret behandlet, kan man sige. Jeg gik jo til en psykolog lige der, hvor hvordan når jeg igennem du... på alle de der fronter der. Men hvordan når du til, at det er et problem? Altså, hvordan når du selv til, at det her det kan blive et problem? Hvis der ikke var nogen andre, der fortalte det? Jeg ved, at jeg ikke følte mig tilpas. Altså, at jeg følte mig ikke sådan ligesom i... Jeg følte mere, at der var ting, jeg burde gøre, som jeg ikke gjorde, end jeg følte glæde over at være noget der til, hvor jeg var. Altså, jeg følte mere, at... skulle jeg ikke gå ud til nogle flere gala-premiere på biograffilmen, fordi det forventes af mig. Ja, både forventes, men det må også være sjovt og sådan noget, ikke? Altså, det går jeg godt med i byen, og hvad... Du ved, altså, alle mulige sådan tilbud, der lå foran mig, som jeg sådan ikke kunne forholde mig til at komme til at kigge på meget som sådan en figur. Jeg kom til at kigge på mig selv som meget sådan en figur i det der game. Hvordan agerer jeg som figur i det, ikke? I bladene og aviserne og som sådan en kendt. Og det var så det her, på en eller anden måde fik snakket med nogen med en psykolog omkring, hvordan... hvordan kunne jeg ligesom prøve at kravle lidt mere ind i mig selv og se verden derfra ud, i stedet for hele tiden at tænke på fænomenet Simon Kvam. Fordi det gjorde mig ikke glad, altså. Det er med at holde øje med, ikke at komme til at holde øje med for meget sig selv. Mm. Så man kan sige det sådan, ikke? Tak for nu. Tak for nu. Tak. Hej. Hej. Stefan, Jonas, det har været fantastisk. Ja, tak for Felix. Virkelig tusind tak, fordi I gad at tage med. Det var så hyggeligt. Hyggelig dag. Det har det været. Vi ses med. Tak. Ja, vi ses, Simon. Ja. God efterliv. Helt hjemme. Ja, det skal nok gå. Hils. Det skal nok gå. Family. Vi ses, far. Vi ses. Det var hyggeligt. Vi får lidt frokost. Ja. Vi kører sammen, ikke? Jo. Tak for meget. Tak til Silkeborg. Vi ses i København. Hvad betyder Cody? Ja, så. Ja, det kommer meget. Det står som en... Ja. Ja, hvad for Cody? Det er meget fedt at få viden for Cody, så. Stiller jeg lige min taske herinde, så kan jeg vise dig rundt. Men er det her dit kontor? Herinde, hvor der er fuldstændig... Hermetisk lukket. Hermetisk lukket og ingen ilt. Her sidder du. Ja. Som bestyrelsesformand for det her sted. Ja. Hvor meget arbejde er der i det? Jamen. Jeg prøver ligesom at skubbe idéer ud hele tiden til folkene, der driver det til hverdag. Og det er mere sådan, som idédriver, tror jeg, end det er for at stå for det der. Men jeg havde også valgt dig. Hvis jeg... Er du det? Ja, det havde jeg. Du er så stabil. Så stabil og grundigt menneske. Alvorligt. Kæft, det lyder kedeligt. Jamen nej, men det er jo godt i en bestyrelsessammenhæng. Det er skide godt. Lise. Ja, den så jeg på laundromat. Lå den der? Ja, den lå et kæmpe stak. Jeg lå der og tænkte, den har Simon lige været op med.
Og det har jeg ikke engang. Okay, og så handler det om, hvad der foregår på et teater, ikke? Så handler det om, hvad der... Den leverer du da ikke noget til, vel? Nej, altså, der er så et interview med nephew her i, fordi vi spiller her. Ja, og fordi vi har en ny plade. Ja. Men det er selvfølgelig også fedt at have sit eget spillested, når man også har et band. Så er man jo sikker på, at der altid er nogen, der booker en. Præcis. Det kan jeg godt sætte mig ind i. Er det her, er det en succes, det her sted? Jo, det er en succes, fordi vi har fået alt muligt i gang. Men altså, økonomisk er det ikke nogen guldgruppe. Nå. Det er pisse svært at drive et spillested uden støtte. Ellers var der også flere, der gjorde det, tror jeg. Det er ikke så mange, der gør det. Nej, det er der sikkert. Så det går sådan lige omkring i nul. Måske det er også en fordom, men jeg har altid haft en eller anden sådan billede af, at alt, hvad du gjorde og rørte ved, det blev bare en succes. Altså, der er der masser af ting, jeg har rørt ved, som ikke er blevet en succes. Det må vi bare ikke høre om. Nej, men jeg tror også, at det, jeg brugte... Altså, jeg tror mest, det var i... For nogle år siden, havde jeg sagt. Altså, før jeg brød igennem. Jeg brugte en del år på at øve mig i alt muligt, og øve mig i at finde ud af, hvem jeg selv var, eller er, og hvad jeg selv kan. For siden, altså inden for de sidste 8 år eller et eller andet, der har jeg følt mig skarp. Og der tror jeg da, det er rigtigt, at det meste, jeg har været med i, har været noget, der er gået godt. Men det må jo også ligge noget pres i forhold til fremtiden på dine skuldre. Næste uge kommer Hjertestarter-pladen ud jo. Mm. Og altså, jeg går der helt klart og... Hvad skal man sige? Putter et lille skjold om på ryggen, så jeg gør klar til de dolke, der eventuelt måtte. Jo længere tid det går, at jeg ikke ligesom har lavet en kæmpe fiasko, jo mere bygges det op, at det nok kommer et eller andet. Eller et behov for at slå mig i hovedet med noget, ikke? Release, nephew, jeg glæder mig rigtig meget. Mm. I skal øve jer, ikke? Er du sindssyg, vi skal øve os. Ja. Vi skal lige spille ordentligt, ikke? Det gør I jo. Det er jo fordelen, når folk ikke kender de nye numre. De ved ikke, hvor I spiller forkert. De ved ikke, hvordan det skal lyde. Nej, og det er jo det, der er så dejligt ved release-koncerter. Skal vi gå ind her? Jeg kan ekstremt godt lide at gå over på den her kirkegård. Hvorfor kan du godt lide at gå tur på en kirkegård? Jeg synes, der er en ro, det giver sig selv. Og så er der sådan en mærkelig blanding af at kigge ned og op. Folk er begravet der ja. og ligger nede i jorden. Så føles det sådan fint på en eller anden måde at prøve at holde sig lidt ved lige, mens man er her, ikke? Det gamle diggeværk. Prøv at træne det lidt. Er du bange for at dø? Ja, det er det. Altså, jeg synes da helt klart, at jeg godt kan være bange for den der evige søvn. Og ikke vågne op igen, og så er det bare tomt og sort. Jeg kan godt rumme, at det hele bare slukker. Og at man ikke skal koncentrere sig om noget mere. Og man ikke skal tænke på noget mere. Og man ikke skal have ondt af noget mere. Ja. Det synes jeg egentlig er meget befriende, at det sådan det slutter. Ja, det kan man jo så sige. Det er der jo forskel på, hvordan man opfatter i forhold til, hvad man tror på. Men tror du, der er noget? Tror du, der er mere? Ja, det tror jeg helt klart. Tror du det? Det tror jeg. Jeg tror på Gud, Felix. Jamen, sådan i den klassiske forstand. Jamen, hvad er det? At der sidder en derop. Jamen altså, jeg bliver så træt, når jeg hører nogen sige det sådan der. At der sidder en deroppe. Nej, ikke på den måde selvfølgelig men tror at jeg, at der er noget overjordisk. Så. Ja, jeg tror, der er. Det, som vi i Danmark altid kalder, og så nogen som os i vores generation, sådan, kalder, der er mere mellem himmel og jord. Det er bare på den måde, jeg tror. Jeg tror ikke vildere, men jeg tror på den nøjagtige måde, at der er en kraft, som er større. Til forskel fra så mange andre, så har jeg så bevidst tænkt over, at jeg gider ikke gå og sige det sådan der. For jeg vil sige, jeg tror på Gud, for det er det, der. Ja, ja. Du gider ikke forklare det. Nå, men jeg gider ikke være flov over det. Altså, det er jo en lidt anden rute, end den, jeg plejer at gå den her. Jeg plejer ellers altid at gå nøjagtig samme rute. Mm. Men er du et vanemenneske? Ja, ser du dig selv som et... Ja, det gør jeg. Hvis ikke, altså du ved,
Da jeg voksede op med min bror i Silkeborg, der havde vi en fast rutine med, når vi kom hjem fra skole. Mm. Vi satte myslien frem inde på mit værelse. Så havde jeg eftermiddagsgåturen med vores hund. Det var min pligt. Ja. Jeg havde bestemt, at jeg skulle have den, og så skulle min bror have morgengåturen. Okay. Det synes jeg var rimeligt. Hvad vandt du? Og den gik så om i sådan, på sådan en legeplads, der lå et stykke bag ved vores... bag ved min forældres hus. Mm. Og fordi at jeg mente, at myslien havde bedst af, at der kom mælk på et helt bestemt tidspunkt, så havde vi en aftale om, at når jeg var omme på legepladsen, så gav jeg ham et signal. Så hældte han mælk på myslien. Sådan, som var perfekt sådan, til, når var perfekt hjem. Til, når jeg kom hjem. Og hvad hvis han ikke gjorde det? Jamen så... Ja, så var det jo så... Det ved jeg sgu ikke. Det har han aldrig, det har han aldrig prøvet, han ikke gjorde. Og I gjorde det samme hver dag, hvis I skulle et eller andet? Hver eneste dag. Jeg er vanemenneske, ja. Men jeg har godt af at blive skubbet til. Og det er sikkert også derfor, jeg har fundet sammen med den, jeg har. Men det vil sige, at det er... Der bliver skubbet godt og grundigt. Ja. Derfor børn er jo også et stort skub i forhold til det. Så kan man jo ikke... Der er jo ingen styr på noget. Nej. Der er ikke noget... Altså, hele tiden skal gulvet tørres op. Jeg hader, når der ligger ting på gulvet. Ja. Så det er jo bare en... Altså, der er også... Det er en lang læring i at slippe. Men du det må blive rasende hele tiden. Og det der vane noget. Ja. I dårlige perioder i mit liv, så bliver jeg rasende over. Tænk. Der ligger noget på gulvet. Ja, dybest set. Og i gode perioder er jeg mere large. Men jeg ved ikke... Altså, er vi gode eller dårlige nu? Vi er meget gode nu. Okay. Vi er meget gode nu. Er du ved at blive lidt gråhåret? Ja. Ah, det tror jeg sgu, den her, der lige har blæst noget over det i. Det tror jeg altså ikke, det er, fordi det var der. Kan jeg mærke, det er lige den, der lige... Men det kan du godt det er lige mærke, den, der lige har fået det blæst over i her, det synes jeg egentlig. Det kan også være, det bare lyset. Det kan godt være, det bare... Det skulle, dem kunne du skulle lige have polstret lidt bedre en anden gang. Det er nok der. Det er nok der. Nej. Nå, skulle vi ikke også få noget at spise? Jo, det synes jeg. Er det her, du altid får sandwich fra? Eller takeaway? Ja, tit. Hvis jeg er hjemme til frokost. Ja. Altså, ellers så... Er det her? Det herinde. Åh, det ser godt ud. Ja, det er rigtig godt. Hej. Hej. Altså, jeg har to ting, jeg vælger mellem. Og hvad er det? Det skal heller ikke være helt det samme altid, ikke? Nej, men du vil garanteret... Det er også vigtigt at variere lidt. Jamen, det er garanteret noget, du tvinger dig til. Det er også vigtigt at være lidt spændende her til. Skal jeg gætte, hvad det er? Er de deroppe? Ja. Okay. Der er to deroppe. Den ene er selvfølgelig kalkunen. Klopkalkun. Nope. Nej, tunmusen. Oh. Så det røde laks og frikadelle? Nej. Så det pølse og frikadelle? Nej. Landskinke? Nej. Hummus? Nej. Det kan jeg ikke tro. Grillet ungehenbryst? Nej. Tyndstegsfilet? Bingo! Nej, okay, det er jo tyndstegsfilet eller frikadelle. Ja. Det havde jeg simpelthen ikke engang. Så lidt fantasi havde jeg ikke. Hvad skal jeg drikke? Det vil helst have en cola. Jamen, det kører vi ikke her. Nå, det kører vi ikke her. Nej, for Richard, han er ikke zero. Jeg vil kun have cola zero. Så der går vi ind til Lasse. Jeg tager bare en cola her, bare, tror jeg. Jeg skal have en cola. Jeg skal have to. Tak for det, Richard. Det er mælkebøtten, hvor Lasse står. Ja. Jeg har faktisk en forhold til ham. Også de her andre folk omkring her. At nogle af dem, og ham der blandt andet, har jeg inviteret til nephew-koncerter nogle gange. Skrevet gæstelisten. Fordi det er sådan lidt... Jeg kan godt lide den her tanke om, at han hjælper mig lidt. Ja. Nogle gange har jeg, du ved, glemt penge, og så får jeg lige på kredit og sådan noget der. Han hjælper mig lidt, så hjælper jeg ham lidt og sådan noget der. Toffee cups. Skal vi have en lille en til kaffen? Det kunne være godt. Husholdsvaf. Nej. Margarinsat, de er gode. Ja. Hvad kan vi blive enige om der? Marmorkage. Hindbærroulade. Nu siger jeg bare mine favoritter. Ja, ja. Det er jo det hele. Nej. Jeg er helt klart ham, der står sådan... Ja, jeg kan godt fornemme det. Så brændte mandler det. Sådan tror jeg ikke, jeg vil sige det. Nu stresser jeg lidt her, kan jeg mærke. Chokoladekage. Muffins. Det er til kaffen. Ja, ja. Altså, vi skal jo ikke... Det er jo ikke til dine svigerforældre. Margarin. Hvad? Jamen, det vil jeg gerne have. Skal vi tage sådan en? Så kører vi den. Okay. First price. Vi ses du. Hej, Lasse. Hej. Hallo. Hej.
Tak for, at du måtte komme og besøge. Hey. Men værsgo. Hey. Dut, dut. Dut, dut. Nu må du se, om du kan undgå at skvatte over... Men det ser jo fuldstændig ligesom hjemme hos mig. ...legetøj. Ja. Altså, som sagt, så er jeg så lige nu til at lave den her, fordi jeg kan ikke. Men så må du blive irriteret rigtig mange gange i løbet af en dag. Jamen, jeg er ikke irriteret. Ja, du gør det bare. Jeg gør det bare. Men det må da være irriterende for børnene, de hele tiden skal rydde det ud. Jamen, altså, det er så på den måde obstruerer jeg heller ikke deres leg og læring og deres proces. Når jeg så engang vil få ryddet op og støvsuget og sådan noget der i den, så føler jeg mig meget vel tilfreds. Men samtidig så er jeg sgu egentlig også glad for, at der er nogen, der roder lidt, ikke? Altså. Og de smager godt. Er det meget godt? Ja. Du så ikke skal til sportstøj med? Mhm. Jamen, jeg tænkte på, at vi i aften kunne tage ud og spille indendørs fodbold. Det gør jeg hver tirsdag. Hvis du er frisk, du ved ikke, om du er. Kan du spille fodbold? Nå. Men det kan jo selvfølgelig også være noget sjovt i. Går I meget op i det? Rigtig meget. Okay. Jamen, jeg er frisk på at gøre mig selv til igen. Fedt. Hvis du ikke kan holde til det hele timen, så kan du bare sidde udenfor. Er det okay med to mere? Jeg har lige Felix med. Hej. Jeg vil bare advare om, at han er pisseringen, Felix. Så, for satan. Jeg er slet ikke kondi til det her. Hold kæft, hvor har jeg dårlig kondi. Helt vildt ondt. Flot, Simon. Jeg er færdig med at ødelægge deres fodboldkamp. Vi spiller trods alt kun en gang om ugen, ikke? Fuck, hvad jeg hader holdsport. Nu tager jeg chancen. Kom nu, Andy. Vi stikker. Felix! Hvad sker der? Hvad er du det? Pis! Pis også! Hvad så? Prøv at lave snigeren. Jeg troede, jeg nåede at lave snigeren. Er du ude? Ja. Jeg ødelægger dem på det andet hold. Så er jeg tilbage på Bremen Teatret. Det er i dag, Nephew holder sin release-koncert lige herinde i salen. Og som I kan se, så er kæmpe kø ude foran, og de lukker dem ind lige om et øjeblik. Og jeg har ikke fundet Simon og resten af drengene endnu. Der er stillhed i første rum. Er det det? Ja. Vil du have en rom, Felix? Ja, det vil jeg meget gerne. Men det gør I altid. Tandkrus. I tager altid den rom. Gerne en god rom. Ja. Mm. Skål. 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 God fornøjelse. Ja. Skal vi prøve at løbe den igennem lige, eller hvad? Når jeg siger noget om, at det der med, at det er det her, vi har sådan set har haft som kryds i kalenderen i fandme hele 2012 nærmest jo. Og så vil vi ellers begive os ud i at spille de her sange for første gang. Det er første gang, de skal høre dem. Det er faktisk også nærmest første gang, vi skal spille dem, så det er pisse nyt for os. Sagens hæmninger kører direkte på. Jeg siger noget over beatet, før du går i gang. Ja. Med at slippe hæmningerne. Yes. Direkte fra hjertestarter. Ja, du slår den bare ind. Ja. Okay. Jeg behøver ikke vente på dig. Vi går ned og se Jacob. Ja, lad os gøre det. Ja, det tror jeg også. Skål. Knæk og bræk. Ja, tak. Vi ses på den anden side. Gør vi. Ja. Åh. Lige derinde bag den der dør, der er scenen. Drengene, de er ovenpå. Og lige tager 5 minutter for dem selv. Jeg synes også, jeg begynder at blive lidt nervøs på deres vegne. Men jeg tror, det skal nok gå. Men lige om lidt kommer ned ad trappen. Og så kører det. Er det nu? Ja, det er nu. Skal vi gå derud og vente, eller skal vi blive her? Bare lige tjekke, hvor langt jeg er. Ja, jeg får lidt langt, ja. Det er fedt. Nervøs? Spændt. Ja. Altså det der
mere end nogensinde før, det er jo, at det er ligesom... Jeg tror, jeg kan ikke huske, om jeg snakker om det, men det, som det handler om derinde, det er jo at være nærværende. Mm. Og ikke tænke. Og det er jo det, jeg elsker, når det sker. Men det, der så bare er så specielt, det er, at den her plade og det, vi nu skal ind og lave, og spille numrene for den her plade, det er ligesom om, det endnu højere grad kræver det. Altså, det kræver, at jeg ikke må planlægge det. Nej. Og det er det, der jeg står og kæmper med lige nu, det er at ligesom ikke låse mig fast på nogle formuleringer omkring ting og sådan noget, men virkelig bare... Sige det, når nogen falder dig ind. Sige det, når nogen falder mig ind. Ja, det er en god idé. Fordi det har altid været det, der har virket for mig der. Men nu er det så også bare, hvad skal man sige... Nu kan det ikke bare være noget, jeg måske ender i og heldigere ind i. Nu skal jeg, hvad skal man sige, komme hen til det sted der, ikke? Men på den anden side, så er der jo heller ikke noget facit. Der er ikke noget forkert, der er ikke noget rigtigt. Hvis man bare hvis der ikke er noget planlagt, så er der jo ikke noget, man kan gøre. Det er også, på den måde der er der også noget lettende i det. Nu sad vi deroppe og sagde det der med, at jeg vil sige et eller andet om at være nøgen, ikke? Det vil sige et eller andet om, det ved jeg. Hvordan jeg siger det, ved jeg ikke. Det må komme. Men det der med at være nøgen på den måde, det er der jo også noget lettende i. Ja. Altså, at der så ligesom er... Der er ikke noget skjul der, tilbage. Der er ikke noget skjul, altså. Nej, det er der jo ikke. Sådan ser det ud. Mm. Ja. Inden i mig, ikke? Jo. Hvis du synes, det er noget, du virkelig kan bruge til noget, og kan tage med videre og høre i dit liv derude, fedt. Hvis du virkelig bare aftænder på det, too bad. Hvad fanden har du sagt om alle de fire foregående albums i forhold til dit tekstunivers? Hvis det er så nøgent nu, så har det været påklædt før, eller hvad? Nej, men det har jo handlet om noget andet end mig selv. Sidste plade handler jo meget om ting, der sker i samfundet. Mm. Så det kom jo meget af sig selv at snakke om ting, der sker i samfundet. Ja. Har du husket at tage kokain? Ja. Perfekt. Hvorfor siger du, at du sidder noget i næsten? Nej, det var bare, det kom jeg til at tænke på. Så vi rykker ind i sidesengen. Ja, det sidste film. Ja. Vi rykker ind nu på... Er Chris over den anden? Ja, han er over den anden side. Christian står der med gitaren klar. Skål for helvede. Status er god, ikke? Skål. Jo. Jo. Der var connection. I stedede I op nøgen foran dem alle sammen? Ja, det kunne det var det, der ligesom var breaking point.
Godt. Ja. Farvel. Så, godt. Tak til Netflix. Ja, farvel. Vesterhav, kom nu og blæs mig i gang. Vesterhav, kom nu og blæs mig i gang.